det jo sådan opad. Derfor vi sidder sådan hakket. Jeg fik på øl, han tager billeder. Jamen, jeg ved det godt. Det går hurtigt. Hvad tager du sidder vi næsten allerede mere opad. Det er ikke stejl endnu, og nu bliver det stejl. Hvad siger du? Så skal du bare have fødderne her. Så kører vi bare derudad. Wow. Det er sjovt, det her. Jeg er vild med det her. Jo. Sikkert. Ja, sikkert en flot udsigt. Godt se, det er slet ikke så farligt, vel? Stopper snart, ikke også? Ja. Hvorfor er den? Så er du glad for det? Nej. Hvorfor ikke? Anders, er du ikke? Nej. Hvorfor ikke? Nå, det var sådan noget med... Det er ikke mig. Bare du har sat Anders, så sker Ja, jeg synes, det er næsten, Anders, det må være, at du sidder her, så skal køre nedad. Ja, okay, ja. Det er noget andet, når du kører opad. Vil du ikke også sige det rigtigt? For hvis du skulle køre nedad. Nej. Det vil du ikke gøre, bare roligt. Af mine hænder, synes jeg. Anders, han håbede bare på, at det snart stoppede. Ja, det var det vildt. Det skal jeg lige trykke. Skal du ikke? Eller må jeg synes bare,